Ja, velkommen til. I dag der skal mig og Sepp til Hobro Action Shoppen, og her der ankommer vi ind i shoppen og lige får sagt hej. Vi går først hen til kuglerne, fordi vi skal have nogle kugler med os. Og der kigger vi egentlig lidt rundt og finder ud af, hvad for nogle kugler vi skal have med os. Efter det så kommer vi til at gå lidt videre, inden vi køber kuglerne, fordi at Sepp han skal over og have fundet en kronograf. Går lige og scouter butikken lidt, inden vi kommer helt hen til der, hvor vi tænker kronografen vil være. Leder efter kronografen på alle deres hylder. Kigger egentlig bare, hvad de har af ting og sager. Imens Sepp han kiggede efter den, så gik jeg lige hen og kiggede på nogle af deres våben. En lidt tam våbenhylde. Herefter der finder jeg Norwich-sektionen, de har fået lavet. Rimelig cool at se, at de begynder at få en del produkter derfra. Et solidt produkt fra boksen af. Og så finder vi Sepp, der er i gang med at stå og kigge efter den skide kronograf. Så kom vi over til deres restsalg og kiggede lige, om der var noget spændende, vi skulle have, men vi fandt egentlig ikke det store. Til nogle smokes, der havde vi tænkt os at få lidt til det spil, vi skal til, og vi tænkte at købe 4 styks. Så kom vi også lige forbi skabet med granater og granatkaster. Det er altid bare lidt spændende at se på. Vi kom op til kassen, og det blev til 4 smokes og 6 poser med 30 grams kugler. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang, hvor vi er ude at spille.